Jeg har valgt EUDT, fordi jeg det meste af mit liv har været klar, at jeg godt ville arbejde med mennesker, men jeg følte ikke, at jeg var helt klar til bare at tage uddannelsen. Så jeg tænkte, at hvis jeg tog en 10. klasse, der var erhvervsrettet mod det at arbejde med mennesker, så var jeg godt på vej. EUDT, det har både udviklet mig fagligt, men også socialt. Jeg vil klart anbefale EUDT til andre. Hvis man nu ikke føler sig helt klar til at starte på en uddannelse, så kan man tage vejen, hvis man er klar over, hvilken retning man gerne vil gå. Efter EUDT, så starter jeg på grundforløb 1 herude som pædagogisk assistent, og det er ligesom blevet bekræftet i, at det er den vej, jeg godt vil gå. Jeg er meget glad for EUDT.